Du er Emil? Ja. Hvor lang tid har du været her hos os? Jeg er ikke helt sikker, det er 5-7 år. Hvor ser du dig selv om, jamen så lad os sige 5-7 år? Arbejde her måske. Hvad? Måske. Altså, du har en kæreste? Ja. Er hun flot? Hvad? Er hun flot, din kæreste? Ja, hun er meget flot. Ja, du er ikke særlig flot selv. Eller er du? Synes du selv, at du er en flot dreng? Er du vågen? Hvad er der, Emil? 1, 2, Jeg vil også have dig. 3, Jeg vil spise dig. 4, Ved du, hvad det problem der er? 5. Du er ikke lide mennesker. Johan, jeg er et menneske. Fanden skal du altså være så fucking besværlig? Kan du bare være normal, ligesom alle andre? Jeg kommer til at fortælle en historie. Så hør godt efter.